Vi har ramt sidst på ugen, så nu er det blevet tid til at optage en omgang af halvrummet, og der er rigeligt at tale om i den her uge, eller hvad, Kasper Pedersbæk? Vi har da ikke fået mindre at tale om nu, hvor efterårets profil i Superligaen han er blevet kåret. Nej, vi skal tale Vallis, vi skal tale Lyngby-kamp, vi skal tale den seneste form. Så skal vi selvfølgelig have dit sædvanlige datasegment, og så skal vi også lige nå forbi søndagens kamp mod Hvidovre. Så der er rigeligt på programmet. Derfor lad mig præsentere vores to partnere, som gør det muligt for os at optage halvrummet uge efter uge. Den ene partner, det er Energihuset Danmark, det her, hvor jeg sidder og hygger på kontoret. Der sidder vi ude hos dem. De kan lave alle mulige ting, hvis du for eksempel skal sælge hus, købe hus, men de kan lave tilstandsrapporter, energimærker og alle sådan nogle ting. Så hop ind på energihuset Danmark og læs mere, hvis du står i en situation, hvor det kunne være relevant for dig. Anden partner, det er Format Biograf. De ligger ude i Ballerup, og der kan man jo blandt andet tage ind og se den nye Napoleon-film, hvis man har lyst til det. Det håber jeg snart selv at kunne gøre, i hvert fald den glæder jeg mig rigtig meget til at se. Man kan selvfølgelig se fodbold, de viser både Premier League, Champions League og Superliga ude i Format Biograf i Ballerup. Kasper, lad os dykke ned i ugens emner. Jeg ved ikke, om vi skal starte med det mest aktuelle. Nicolai Vallis er i dag blevet kåret som efterårets profil i Superligaen. Den her kåring, som Tipsbladet laver hver halve år, hvor det er trænerne, der stemmer ved at give point til de fem største profiler. Altså fem point til dem. Største profil, og så 4, 3, 2, 1. Og den har Vallis altså vundet. Ja, og jeg vil sige, uden, altså det er jo ikke et segment af udsendelsen i dag, vi har sådan set forberedt noget på. Den er jo lige kommet ind for en halvanden times tid siden. Men når man kigger på, og når jeg kigger på, slet ret, når du ser på spillet, grundlæggende bare bruger øjnene og kigger ud på banen, så ser du en dygtig spiller, der sådan set jo blev lidt, nu siger jeg, vandrygtet, blandt andet i foråret, og egentlig også først på sæsonen, længere tilbage på banen, men vandrygtet i den forstand, at han jo også løste den opgave i opspillet, forbindeligt på det tidspunkt, men også en spiller, som jo, da han er blevet rykket frem i, ja, det er jo ikke engang bare anden halvdel, det er jo vel siden rundt i noget med retning af 3 i efteråret, jamen, det er den Nicolai Vallis, som Brøndby købte i Silkeborg, sådan sat på spidsen. Det er Nicolai Vallis, som nok er chanceskabende for sine kollegaer på banen og sine holdkammerater, og stadigvæk har de her nøgleaktioner, altså skud op, oplæg til skud, nøgleafleveringer, men også en spiller, som jo huserer i feltet nu, og virkelig dygtig til at komme frem og producere sin egne skud. Han markerer sig jo i høj grad med en af Superligaens dygtigste i at producere skud, og også i forhold til at producere altså det her XG, som er jo værdiansættelsen for, hvor stor en chance det reelt set er. Der markerer han sig helt i toppen og excellerer jo blandet med at drive bolden frem med fødderne, generelt også færdiggøre sine afleveringer omkring, altså inden i en radius af 20 meter fra modstanderens mål, så det er på alle måder, er det jo en kåring, som ja, selvfølgelig er der også en lille skare af andre spillere, som kunne være relevante, selvfølgelig er der det, men altså, den falder på Vallis, det kan jeg ikke indvende noget mod, hverken med eller uden Brøndby-briller på overhovedet. Det synes jeg er rimeligt nok. Så lad os hoppe videre og kigge lidt mere i bakspejlet, fordi vi skal lige tale lidt om Lyngby-kampen. Kasper, ved du, har et par pointer til den, i hvert fald den her 3-3-kamp, som vi spillede i søndags? Ja, altså for det første vil jeg sige, jeg kan godt forstå det valg, som Jesper Sørensen foretog i forhold til at sætte Lauritsen ind i midten og så tage Alves ud til højre. Var jeg træner, havde jeg gjort noget andet? Ja, måske. Det er jo så nemt at være bagklog, men jeg kan godt forstå præmissen for hans valg, også især fordi at Lyngby jo rigtig gerne ville slå bolden i feltet på siderne, og så man siger, fint, en duelstærk, luftstærk spiller som Lauritsen, fint for ham, også i forhold til at han kunne
være med til at skulle, i teorien i hvert fald, lukke Gudjonsson ned, som vi jo også, altså som jeg jo selv lige nævnte i optakten i sidste uge, halvrummet bare som preview til løbekampen. Så jeg kan godt forstå, hvorfor man altså han tog det valg. Når det så er sagt, så vil jeg også sige, at man kunne godt se, at det var en bagkæde, som jo mere eller mindre var splittet til atomer og sat sammen igen på ny. Det endte med at være et IKEA-møbel, hvor manualen den ikke var blevet leveret med. Der var for mange på, vi siger, nye pladser. Altså Alves var rykket ud til højre, Lausen i midten, det var en ny konstellation. Tjempe scorer til venstre, Tjempe til venstre med Lausen i midten var en ny konstellation. Tjempe til venstre med Alves til højre var også en ny konstellation i forhold til, hvordan de har spillet sammen før. Så og der kunne man bare godt se de der indbyrdes aftaler. Jeg tror, det er Jakob Rasmussen og Alves, som har haft den op på et tidspunkt. Jeg tror, det er Jakob Rasmussen, som i tale satte det. Der kunne man bare godt se, at de der aftaler, de var, altså de gik helt af fløjten. Og det var, altså den sekvens, der kommer, hvor Kevin Tjempe får rødt kort, er for mig frustrerende, fordi der har været en stort set en til en identisk situation 15 minutter for anden. En lang bold, og det værste er, at den her bold, som ender med at koste det røde kort, er bare en clearing. Og der må simpelthen, det må simpelthen ikke ske. Og det er ikke, der, jeg vil ikke skyde på en enkelt spiller, men det er simpelthen for dårligt timet af hele bundet. Altså Lautzen går frem i duel, mistimer det fuldstændig. Han har jo, for at være fair og rimelig, en forfærdelig kamp. Altså han timer alting helt forfærdeligt. Men det er jo ikke, fordi det man sagt, det er hans skyld. For Tjempe, han hænger og dingler rundt. Jamen ind mod midten, over mod højre. Han er ikke til venstre, hvor han burde være. Han falder ikke ind bag Lauritsen, altså så det på alle måder er det bare en bagkæde, som, altså det er ligesom dominospil, det er bare en brik, der falder ad gangen, og det ender i en forfærdelig, jeg ved ikke, om man skal kalde det sammenstød med Kevin Tjempe, og det er desværre noget, som for mig går igen, når jeg ser Kevin Tjempe spille. Han er jo fremragende fysisk, han er jo en monster i luften, og lynende hurtigt, men problemet er bare, at han for ofte rydder op efter sig selv, og han for ofte ender på bagkant. Og det er ikke første gang, jeg ser de her dueller, hvor han, nej, det er ikke en grim tackling, det er ikke en, altså det er ingen sviner overhovedet på nogen måde, men han altså tumler ind i lympespilleren helt håbløst dårlig forsvarsspiller. Og det må jeg bare sige, jeg er der, hvor jeg begynder at tvivle på, at Kevin Tjempe, han er en del af brækkerne i det, der eventuelt skal være med til at være det nye Brøndby. Altså en Kevin Tjempe, der har en kontrakt udløb om halvandet år, er for mig at se også en Kevin Tjempe, som godt kunne være ude på vej ud af døren, enten i vinter eller til sommer senest. Det var så lidt om udgangspunktet for den her kamp, og den første halve times tid, så sker der jo det, som du har været inde på, og det ændrer jo selvfølgelig kampen fuldstændig. Det her røde kort, Brøndby skal spille, ender med at spille næsten 70 minutter i undertal. Det er lang tid. Hvad var godt, og hvad var skidt ved den måde, Brøndby greb det her inde på? Jeg har svært ved at finde på noget. Altså det er jo igen, det er altid nemt at være klog på bagkant, men jeg kan godt forstå udgangspunktet for det, man gjorde. Jeg kan godt forstå, at man beholder udgangspunktet med tre stopper, og man beholder den forudsætning i hvert fald for at skulle forsvare sit felt. Det har Brøndby været gode til, det må man også anerkende, og man, der er jo ikke noget, der i sol, måne og stjerne skulle pege på, at Rasmus Lausen lige pludselig skulle kunne finde ud af at tage en luftduel. Det er jo ikke sådan, at jeg sidder og tænker, altså gud, hvorfor gør man det med ham på banen? Nej, det er fint på det tidspunkt i kampen. Mm. Også i og med, at du stadigvæk har en Frederik Alves inde, som jo også i den grad kan tage fra i luften. Hegheim, er det så ham, der kommer ind? Ja, han er klart den svageste i duelspillet i luften, men det er, hvad det er. Der var jo ikke rigtig andre alternativer i det her tidspunkt. Men jeg kan godt forstå, at man gør, som man gør. Man bevarer vingbakkerne. Tanken har helt sikkert været, at vingbakkerne i hver side skulle skubbe op, så når spillet var over i den højre side, Brøndby's højre side, så er det klart, at det ligesom skulle, hvad skal vi sige, op på midtbanen, så man ligesom får den her 4-4-1-agtige presspil. Men problemet var bare det, som Lyngby gjorde. Og hvad var det, Lyngby gjorde? Hvorfor blev det et problem for Brøndby? Det blev et rigtig stort problem. Ikke i første halvleg, der var Lyngby ikke helt, de skulle også omstille sig. Anden halvleg, der laver Lyngby den, de offrer en mand i bagkæden ret hurtigt ind i anden halvleg. Og det gør de, så de smider dobbelt op på siderne. Så det vil sige, at de har en mand, der går helt frem i siderne, og typisk binder stopperen bredt, eller ikke stopperen, hvad hedder det, vingbakkerne bredt,
i banen, hvilket giver ro til, at Lønbys egne, på det her tidspunkt bliver det så, nu bliver det teknisk sørget, men ja, de går fra vingbakker i første halvleg til bakker i anden halvleg, men placerer sig i virkeligheden som vingbakker, og der er det jo så, nu har jeg glemt navnet på ham, islændingen. Særligt Kolbein Finnsson får slået mange indlæg. Præcis. Og lige præcis ham, jeg synes han er en fremragende venstreback, og han får jo tid, altså du har en god venstreback for Lønby, du giver ham ovenikøbet endnu mere tid og ro på den her måde til at kunne slå de indlæg. Og der bliver bare nødt til at sige, at når man et stykke ind i anden halvleg ser den udvikling, så forstår jeg ikke, at man ikke in-game foretager nogle justeringer og siger, fint, den her idé, vi havde om at skulle forsvare feltet, og fint, vi tager indlæggene, vi tager duellerne inden feltet. Jeg forstår ikke, at man ikke justerer til, for det var, Brøndby blev jo sønderbumpet med indlæg. Lønby havde jo 51 indlæg kampen igennem. Bare for at sige det gennemsnitligt, så har Brøndbys modstander haft 16 i en hel kamp. Og det er for mig at se hovedrystende naivt, at man fortsætter på samme måde. Der kunne jeg godt have tænkt mig, at man var inde og simpelthen justerer, at man gør kampen mere lukket. Jeg synes, at man med den midtbanesammensætning, der var, altså du har jo Wallis, Greve og Vas, alt for langt hen i kampen, har en midtbane, som jo trives bedst med at have bolden, men som ikke får bolden. Altså, Vas er jo bedst, når han har bolden for fødderne og kan diktere spillet. Wallis skal have spillet, han skal have bolden i fødderne. Greve er bedst også med sit hold, der har, hvor han kan løbe, enten flytte bolden med fødderne, eller tage løbende gennem kæderne. Og det får man bare ikke. Altså, det gør man slet ikke. Og på den konto synes jeg, at anden halvleg bliver en frygtelig omgang, dårlig undertalsfodbold fra Brøndby side af. Og det er ikke sådan, at der både udligningen 2-2 og 3-3 kommer. Det er ikke sådan, at jeg sidder og tænker, ej, hvor irriterende. Jeg er mere bitter over tidspunktet, end jeg er overrasket over, at udligningerne kommer. Og ja, det er klart selvfølgelig, at den her udligning kommer i minut 95. Ja, selvfølgelig skulle Brøndby da kunne have holdt den, men når kampbilledet været, som det været, og Lønby laver jo næsten 2,5 expected goals i anden halvleg, så har de jo alle muligheder for at lave de mål, der skal til for at tage point på den kamp. Hvis vi skal se på noget positivt, der var jo trods alt noget positivt. Sean Kleiber, han scorer, jeg skulle lige sige 2,5 mål. Han scorer 2 mål, og han har jo også en hockeyassist på det første mål. Er en god spiller? Fremragende. Og han er altså i virkeligheden, så får Brøndby jo med Kleiber det, som man skal have fra en vingbak, når man spiller, altså ja, med et sådan setup, som man gør. Altså du får en spiller, som angriber banen sidste tredjedel, som både laver oplæg, men også kommer frem til afslutninger. Så altså, det er jo befriende, at Brøndby får nogle flere, der kan være med til at tage skuddene. Især fordi, hvis man ikke har vingbakker, der gør det, jamen, så bliver det en jappet omgang, og det tror jeg vel i høj grad var det, man så i foråret, hvor man jo en overgang, altså der fik man jo ingen produktion fra hverken Rivers eller den tilsvarende højre side, der spillede den plads uden i øvrigt, og det er stemme, men så var de bare ikke egnet til en sådan rolle. Nej. Hvis vi skal brede blikket lidt ud på fra den her Lyngby-kamp til sådan den seneste form, så er Brøndby jo efter Superligaens grundspil vente jo gået fra at være et hold, som vinder rigtig mange kampe, til at være et hold, som spiller de fleste kampe uafgjort. Hvad skyldes det? Jamen, det er jo klart, man kan sige, hvis du kun lige kigger 5 kampe tilbage, så er der ikke mange sejre. Omvendt så er der heller ikke mange nederlag. Og jeg vil sige, en del af det, som man skal nok gøre tilskrive en stor del af det, jamen, det er den kontinuitet, du havde i bagkæden, den har været udsat i de kampe, hvor man sådan set har spillet mange uafgjort og haft lidt større udfordringer. De har jo siddet med karantæne på skift stort set jo. Først var det vel Alves, der røg ud, ikke? Så har Jakob Rasmussen været ude, og nu er der nogle par dage i skammekrogen til Tjempe. Og igen, Tjempes karantæne kommer så på bagkant af et rødt kort, som jeg også ødelagde lidt. Altså det mudrer jo alt andet lige altid et billede af en kamp, når man spiller i undertal i, ja, som du selv siger, 70 minutter. Og det er også derfor, jeg vil ikke drage store konklusioner på Lønbykampen alene, men jeg vil kigge på og sige, okay, fint, jeg kan også se Brøndbys XG imod i den periode, hvor man har haft de her karantæneudfordringer i bagkæden. Det har også gjort, at man har tilladt lidt mere imod på chancer.
som også er en del af det, som jeg vil tilskrive årsagen hertil. En personlig observation herfra, så kunne jeg jo også godt se en fodboldkamp i Lyngby i søndags, hvor vi ikke rigtig skabte noget i anden halvleg. Vi får dog skabt to chancer, efter Ohi kommer ind. Skal Brøndby til at sørge for at få ham i gang igen, for også at få den offensive produktion op igen, eller ender vi bare i nogle af de samme problemer, som vi så tidligere har gjort med, at han flakker rundt alle mulige andre steder? Jeg synes stadigvæk, at Omotiamfo er en del af løsningen på det her, som Brøndby har udfordringer. Og jeg synes, det vil være synd og skam, især fordi, jeg vil sige, det jeg hæfter mig ved i den her, ja, Ohi har, det kan alle jo se, han scorer ikke lige så mange mål lige nu, han er jo gået ned i produktion, men jeg vil sige, det sker også på den baggrund, at han har færre skud, så man kan sige, det er jo ikke fordi, han lige pludselig, det er jo ikke fordi, han bliver dårligere til at skyde, eller afslutte. Problemet er bare mængden, hans volumen af skud bliver mindre. Så for mig handler det også om, ja, selvfølgelig har det også en del at gøre med, at Nicolai Wallis er jo på den måde, han har jo hævet en del af den, volumen af skud, men man skal selvfølgelig ikke fjerne skuddene fra Nicolai Wallis, men man skal se på, om ikke man kan få Ohen igen til at få blive en del af det, fordi han skal tilbage til at være en afslutter frem for en, ja, nu siger alt muligt andet i opspillet. Især fordi jeg synes ikke, at Suzuki har været bedst i den rolle, hvor han har startet. Altså, jeg synes, han har været bedst fra bænken af, de gange, han er kommet ind. Eller de kampe, han har spillet, hedder det. Vi må se, hvad Jesper Sørensen gør der. Andre sådan fokuspunkter på Brøndbys nuværende form? Nej, altså som jeg har noteret mig, lavet en lille note her, så har jeg skrevet de gamle travere. Altså, det var lidt Ohi, vi var inde på nu her, men især de gamle travere, som Vasses marker på midtbanen, fordi Vass, han producerer ikke selv han laver ikke selv skud, han er ikke afslutteren på det, han er oplæggeren og igangsætteren, men ikke afslutteren. Og så er det jo lidt det der med, hvem er det, man skal hen i stedet for? Er det Greve? Er det Radosevic? Det har begge to konsekvenser. Jeg har lige skrevet ind på 3 point i den her i går, tror jeg det var, omkring det her hovedbrud, som jeg sparer med det, fordi man får to vidt forskellige ting med to spillere. Han har ikke rigtig bragt nogen andre spillere derind, sådan i kontinuerlige minutter. Efter når han er helt ude i kulden, så hvad er det, man vil inde på den rolle ved siden af Vass? Det for mig er ret interessant at se den kommende tid. Og dejligt at se, at Greve fik lavet en flot assist. Forhåbentlig kan det være startskud til lidt mere offensiv produktion af målpoint fra hans fod. Så lad os gå ombord i dit ugentlige datasegment, Kasper. Ja, og der har jeg sådan givet lidt titlen. Jagter Brøndby virkelig det næste mål? I den forstand, at der har vi jo alle sammen hørt den her, som der er blevet, jeg kan huske, når Jesper Sørensen sagde det med, at man vil op og jagte. Når man fører, det er ikke nok at komme foran, man vil gerne have det næste mål. Og der har jeg kigget lidt nærmere på, hvad har Brøndby så i det hele taget produceret? Og det er for mig lidt... ser for roligende. Det kan i hvert fald stof til eftertanke, og det er noget, som, hvor jeg tænker, det burde også være noget, som man bør fokusere på i vinterpausen, er det jo reelt set det bliver, altså i opstarten til forårssæsonen. Fordi hvis vi tager nogle enkelte nøgleparametre, så er det sådan, at hvor Brøndby, når de ikke er for... Nu kan vi lige tage 2 sekunder pause, jeg skal lige se, jeg har fået skrevet noget i slut her. Fint nok. Nu vil jeg lige starte igen. Det jeg kiggede på, det var nogle nøgleparametre. Og det er sådan, at når Brøndby er i en ikke vindende position, altså det vil sige uafgjort, eller man er bagud, så producerer man i gennemsnit 1,02 XG, og modstanderen har 0,61. Det vil sige, at man vinder XG. Altså man giver sig selv større chancer, flere chancer for at score målene for at vinde. Man har scoret 1,25 mål i snit, og man indkasserer 0,38 mål i samme periode, altså når man er enten på uafgjort eller bagud. Man har lavere 6 skud, det gør modstanderen også, men til gengæld har man 58% possession, altså der er i selvfølgelig 42% til modstanderen, når man er ikke foran.
Man har 10,8 indlæg, og man tillader 6,8 indlæg imod. Hvis man så begynder at vende rundt og sige, okay, nu kommer Brøndby foran, hvad er tallene så? Hvad er det så for noget, en produktion, vi kigger ind i? Jamen, så er Brøndby lige pludselig nede på 0,59 xG og 0,68 til modstanderen. Det vil sige, at man bliver langt mindre chanceskabende, og man tillader faktisk en my mere imod til modstanderen. Man scorer også kun 0,6 mål, når man er foran, og modstanderen scorer 0,73. Og hvis man kigger på data, så man siger, det matcher meget godt. 0,68 xG til modstanderen, 0,73 mål i snit. Brøndby stedet 0,59 og 0,6. Brøndby, de er nede på, hvor de før lavede 6 skud på mål, så er man nede på at lave 4 skud på mål, hvor modstanderen stadig laver 6 skud på mål, når Brøndby er foran. Possession-wise, så går man altså fra at dominere kampene, til man dykker under 50 og rammer 48% possession. Og derudover, så får modstanderen lige pludselig over 10 indlæg i den periode, Brøndby er foran, hvor man før var tillod dem 6 indlæg i de perioder, hvor Brøndby ikke var foran. Og det er for mig noget af det, som peger hen imod, at man skal revurdere, hvad det er, man gør, når man er foran. Fordi man jagter da i hvert fald ikke det næste mål. Ikke tilstrækkeligt. Altså, det bliver for meget livrem og seler. Altså, det bliver for meget med, at man siger, okay, vi trækker, nu siger jeg, det er sådan rigtig, rigtig kliché at sige, at man trækker håndbremsen. Men det er jo svært at udlede andet. Altså, alle tallene tilter modsat i det sekund, Brøndby kommer foran. Alle de minutter, Brøndby foran, så ser det anderledes ud. Og det er for mig en øjenåbner for, at man skal se på, hvad er det, man gør. Og nej, jeg siger jo ikke, det er jo ikke fordi, det her det er et to facet under, at så lort og Brøndby er dårlig og alt muligt andet. Men det er for mig et hint om, at Brøndby bør se på, hvad er det, vi gør, når vi kommer foran. Og nej, det er dermed ikke sagt, at alt er dårligt. Det er selvfølgelig er det ikke det. Generelt ser det jo fornuftigt ud. Men det bør i hvert fald være noget, som åbner nogle øjne hos trænerteamet. Meget interessant. Og bakker nok også meget godt op om den øjetest, jeg tror, de fleste Brøndby-fans har gjort sig i den her sæson. Altså følelsen af, at jeg tror, der var en Brøndby-lydlytter, der skrev i mandags, at det føltes som om, at Brøndby i stedet for at gå efter at score næste mål, mere gik efter at undgå at indkassere næste mål. Og det kan jo sådan set være fint nok, men Brøndby plejer jo så bare at indkassere det alligevel. Ja, man kan sige, de indkasserer jo det, som ja, man statistisk set gør, altså bør, eller bør siger man. Altså modstanderen skaber 0,68 xG, man indkasserer 0,73. Og det helt store ændring, det er jo som sagt, det der med ens egen offensiv produktion, den dykker markant ned. Altså, den falder over med 45%. Kasper, det sidste, vi skal kigge på i dag, det er søndagens kamp hjemme mod Hvidovre. 3 point på kontoen. Det må være succeskriteriet. Altså, det er jo en kamp, hvor man kan sige, det er svært andet end at skuffe. Og derfor vil jeg sige, så sætter jeg min succes bare ved simpelthen, at det skal være en sejr, som ikke kommer i farezonen. Altså, det skal være en kamp, hvor man selvfølgelig vinder man ikke på XG, men det skal være en kamp, hvor når jeg så kigger på det her, hvad skal vi kalde det, XG-forløb over kampen, skal det være en, hvor Brøndby har de største chancer og kontinuerligt dominerer igennem, og selvfølgelig følger det op med, at man også scorer målene. Det er for mig at se, at der skal, altså succeskriteriet er som sagt, der skal ikke være tvivl om, at sejren kommer hjem, men så er det også det. Altså jeg vil sige, jeg har ikke behov for mod Hvidovre. Det er ikke den ene kamp, den sidste ligekamp i efteråret, som for mig er slår de store krøller på, hvorvidt det ene eller andet er bestået eller ej. Der skal der bare hentes en sejr, det skal være overbevisende. Er der nogen taktiske ting i forhold til det her? Hvem vil du vælge i bagkæden nu, hvor Tjempe har karantæne? Jamen, det er jo svært efterhånden at finde nogen. Altså, det er jo svært. Altså, jeg antager jo, når Ludvig Vrå ikke har været inde at spille minutter endnu i efteråret, så kan jeg jo kun vurdere ud fra det, jeg har set i Future Cup og hvad der ellers har været, at det har været fordi, at man har vurderet, at han ikke er klar. Så jeg vil blive overrasket, hvis ikke, at det var Hegheim, der kommer ind.
Det interessante bliver så, hvem der måske kommer til at spille til venstre. Fordi jeg kan sagtens forestille mig, at Rasmus Lauritsen ville komme ind i midten igen. Men Jakob er jo klar. Jakob Rasmussen undskyld, er jo klar. Selvfølgelig. Ja. Undskyld. Det er rigtigt. Det var det, der var gamechangeren. Mm. Undskyld. Nej, så vil jeg selvfølgelig... Jeg og Rasmus spiller selvfølgelig til venstre. Og der vil jeg så være tilbage ved at sætte Alves i midten og Hækheim ud mod højre. Især fordi, at... Jamen igen, man bør forvente, at Hvidovre, de ikke skal kunne dominere på den sidste tredjedel. Man skal kunne forvente, at de ikke skal komme op og på samme måde sætte en Henrik Hækheim i akavede situationer, især i luften. Og man bør forvente, at Brøndby kan kunne drage nytte af den måde, Hækheim trods alt, trods den kritik, han også med rette har fået, men også de kvaliteter, han har i forhold til at drive bolden frem, og i forhold til at være den her næsten højreagtige bak i opspillet, når Brøndby de har de her tre stopper dernede. Så jeg vil sige, jeg ville gå med, og jeg vil også være måske en lille smule overrasket, hvis ikke den hed Jakob Rasmussen, Alves, og så Hækheim til højre. Mm. Hvem vil du gå med i den her kamp? Suzuki eller Ohi? Jeg vil nok tage Ohi fra starten af. Jeg synes, han gjorde en fremragende sidst i det game. Hvad havde det? Altså, det er ikke mod Lønby. Eller jo, ikke mod Lønby, men mod Hvidovre sidst. Og det ville være lidt overraskende, vil jeg sige, hvis kampbilledet var markant anderledes. Og der synes jeg, at Suzuki var god, da han kom på bænken mod Hvidovre sidst. Og jeg synes, at man kan veje lidt op mod at sige, okay, har man brug for, er det Kvistgaard, man skal have ud og hvile? Eller er det Ohi, man skal have ud til den tid i kampen senere hen? Og så det kommer over lidt an på, hvad er det, man vil med angrebet. Ikke? Så jeg vil altså stadig gå med Ohi og Mujam for foran. Og nøglespillere fra Brøndby til at... Og gennembryde det her Hvidovre-hold, er det, skal vi kigge ud på vingbakkerne igen også, i forhold til at skabe chancerne? Ja, men jeg vil så også sige, elementet i det, det er at vende spillet hurtigt, så det vil sige, hvis du har opspillet højre, så forvent det over mod venstre lige hurtigt. Det var det blandt det, som 1-0-målet, tror jeg det var, ude i Hvidovre, det kommer af med Divkovic, hvor den bliver vendt fra venstre over til højre og til venstre igen, hvor man ligesom skaber de her forskydninger hos modstanderholdet. Så for mig at se, er det egentlig den spiller, som kan facilitere de skift. Om det er Daniel Vaz, der kan gøre det, eller hvem det er. Men det er i hvert fald en nøglesekvens, det er, og den spiller, der kan foretage de skift, så man åbner bagkæden, eller åbner banen for den modsatte vingbak. Glimrende. Hvis ikke du har mere på bloggen, Kasper, som jeg har glemt at spørge ind til, så vil jeg sige tak for i dag. Ikke andet end, at jeg synes, det slog mig lige her tidligere i dag, at det er vildt, at vi er gået til, at vi er kommet dertil, hvor at en Mathias Kvistgaard faktisk er den, hvor vi siger, vi stiller ikke engang et spørgsmål ved, at han er førstevalget. Og det er ikke en diss af, at jeg har sagt, at han var dårlig, men mere den udvikling af den unge mand, det kan man godt sige, når man er 15 år ældre, at det den udvikling, han har taget, det fortjener virkelig, virkelig en masse ros af, hvordan han har taget den rolle til sig, det synes jeg. Lad os slutte på den note og se, om ikke Kvistgaard, han kommer på tavlen på søndag mod Hvidovre. Det kunne da være dejligt, både vi sammen med Oje fik lavet en pind, eller Suzuki. Jeg skulle lige glæde, hvem der scorer. Jeg vil bare gerne vinde og få de 3 point. Tak til dig, Kasper. Selv tak. Tak til vores partner Energihuset Danmark og Format Biograf i Ballerup. Vi er tilbage med mere halvrummet i næste uge. Vi skal lige finde ud af, Kasper, hvordan vi grejer den. Det kan være, at vi transformerer den til en nedtak fra AGF-kampen, men der skal i hvert fald nok komme en halvrummet i næste uge, som I kan lytte til. Tak for nu. Vi ses, og vi lyttes.